Måske kan vi få det aktuelle deltagerantal. Og jeg ved, I har jo faktisk vædet om det. Du havde gættet på, var det 30.000, Mads? Ja. Hvad med dig, Jeanette? Jeg var på 35. Ja, så skal vi se. Så jeg håber. 31.456. Ja. Det er i orden, jeg giver Mads den i. Og vi er rigtig glade for, at vi her i programmet kan byde velkommen til Sundhedsstyrelsens direktør, Søren Brostrøm. Velkommen, Søren. Ja, tak skal du have. Hvordan har du egentlig fået tid til at træne? Jo, jeg har min romaskine derhjemme, og så kan jeg også godt lide at cykle på min cykel. Desværre så er mit fitnesscenter jo lukket. Det savner jeg meget. Hmm. Men jeg er glad for, at jeg så her i dag kan komme til at løbe 5 km sammen med alle de andre, der løber i Danmark i dag. 5, 4, 3, og så har vi billedet. 2, 1. God tur til alle jer. Så er vi i gang da. Vi har lidt andre. Vi prøver at holde så godt afstand, som vi kan nu her. Og Jakob, du er jo faktisk ude at løbe. Det er en kæmpe opfordring til, at alle folk kommer ud. Hvis det ikke lige er i dag, så en af de kommende dage oplever den smukke natur og foråret, der på vej. Så jeg kan se, der kommer en anden Danmarks løber derovre. Jamen, så må du vinke på afstand og smile til vedkommende. Det vil jeg gøre. Du kører, du lever. Ej, du lever stærkt. Der er tv-verden Camilla Ottesen klar. Hvordan ser det ud hos dig? Jamen, det er jo fantastisk for nu at se her, hvor vildt det er, ikke? Folk bader herude på Amager Strand. Og selvfølgelig rigtig, rigtig mange løb. Det er fedt at se, der er masser, der løber med vores løb. Jeg fik noget ikke at printe mit, men der er masser, jeg har set, der løber løbet i dag. Jamen, vi ønsker dig og ungerne god tur på de 5 km.